før. Jeg har aldrig smagt. Jeg har fået meget, meget lidt engang, og jeg har aldrig glemt lugten. Og jeg lovede mig selv, at det vil jeg aldrig udsætte mig for igen. Men nu er du blevet tv-vært. Det er jo en manddomsprøve. Ja, for anden gang. Men det er jo simpelthen rådden fisk. Det er rådden fisk. Det er rådden fisk, som er simpelthen er gæret. Ja. Og dermed har vil så gerne ud af den her dåse nu, at man faktisk foreskriver at åbne den under vand. Ja, og så er svenskerne, de er jo så utrolig venlige, fordi de hænger jo sådan nogle surstrømningskits rundt omkring til folk, der åbner deres surstrømningdåser ude i fri natur. Men der har altså været nogen, der har taget beskyttelsesbrillerne. Det er lidt ærgerligt. Nu har du, kan man sige... Jamen, jeg skal jo gerne kunne bruge de her briller videre i livet, ikke? Jo. Altså, jeg synes, jeg har hørt om folk, der har fået det på tøjet, og så ligesom bliver ved med at vaske og vaske det. Jamen, det kan man ikke. Nej. Det tøj skal brændes. Er det mig, der får fornøjelse? Det er jo mig, der har taget tøjet på. Det er lige præcis det, altså. Man kan sige, yeah. Du tog det på. Det var så det, du gjorde. Det kan være, at jeg også bliver stående lidt væk, men fotograferne kommer med. Ej, lad nu være. Det er simpelthen noget tøs, det der. Men du laver hullet under overfladen, ikke? Ja, er vi klar? Ja. Sådan, se nu, hvordan surstrømningstrykket simpelthen bare vælter ud. Og se allerede den der mærkelige hale af noget hvidt. Åh, den vil så gerne ud, den fisk. Det vil den godt nok meget, meget gerne. Nej, se der. Jeg tror, altså det vil undre mig, at den kan blive ved med at bevare trykket hele vejen. Men der er godt nok meget tryk i den, det er der, den. Det er en lidt vred ret. Nej. Men der er vel heller ikke nogen i Sverige, der alvorligt talt, altså åbner den indendørs, vel? Måske gamle mænd. det vil jeg ikke høre. Det vil sige, vi ikke høre. Det er specielt. Fanden mig specielt. Det der vand der, skal man jo nok også passe på. Bare lige se, hvordan en bil reagerer på det. Den løber. Den løber meget, meget hurtigt væk. Spørgsmålet er, at vi ikke... Hvad siger du? Ej, der er ingen ilt. Der er simpelthen ikke nogen ilt. Sådan der. Der er surstrøm. Kan du få fat heroppe? Jamen, skal du ikke lige åbne den først? Vi skal da lidt videre i processen, før du bare kan gå med de handsker der. Er du fuldstændig... Det tror du. Ja, er du helt tosset? Det er mere, fordi jeg er bange for at kontaminere... Må jeg låne en gaffeltøj eller et eller andet, som vi ikke bruger mere? Som vi ikke bruger mere, den bruger vi ikke mere. Okay, det bruger vi så ikke mere. Den kan vi sende den til, vi kan vel sende den til viden om, eller sådan noget. Det er jo meget interessant at ske, hvad der sker metallurgisk inde i gaffen. Hold da op, ja. Så ser vi det her simpelthen. Den her fisk i stærk forrådnelse, som ligger i sådan en mælket gæringsvæske. Den har det ikke godt. Fluerne er glade for det til gengæld. De kommer simpelthen, de vil ned i den. Det er jo virkelig en flot, helt surstrømming, den der, ikke? Både hale og finner, og de er vel af gode grunde ikke blevet renset, fordi det er vel sådan set det, der er helt trækket i en surstrømming, ikke? Hold da kæft. Hold. Det er jo ligesom lidt ligesom en kæft, hvor jeg glæder mig. Der er helt op. Det er jo rigeligt, det der sådan set til en bid, ikke? Ja, manddomsprøven, er det bare en bid? Manddomsprøven, det synes jeg, var alene der åbne dåsen, synes jeg, var en manddomsprøven. Manddomsprøven er en bid og et synkebid. Fluerne er utrolig interesserede. De er jo tit for sultne til at vente på den forrådnelsesproces. Den når nærmest altså nedenunder sådan en sådan en næsten øllet, altså ølgærings... Ja, muskusagtig, grim, død luft. Det er præcis. Det er godt, at du bringer død med ind, fordi... Something is not alive on the plate. Sådan. Jeg vil sige, en lille happer.
Og du laver simpelthen lige en... Det er altså en great thing for parties, kan man sige. Lave pindemad med surstrøm. Jo, det er der ikke ret mange. Ja. Flot lille fader kom ind med der. Jo, og så er det utroligt. Alle får noget at snakke. Så er der pindemad. Alle får noget at snakke om. Lige præcis på vej i ambulancen, der kan man jo... Venskaber kan opstå. Det er jo simpelthen så fint ud. Sådan. Når man kigger ned i den, så ligger den stadig og bobler lidt. Ja. Vinden er direkte i min retning, kan jeg så sige. Mine herrer, velbekomme. Mange tak. Mange tak. Mange svenskere har gjort det før os. Ja, ned med det. Åh, det er godt. Skål. Damn, det er en bunder. Wow. Hold op. Så nu har vi spist noget rund fisk. Hvad skal vi så lave? Det klarer vi da meget godt. Hvor vi er nu. Ja, præcis. Ja. Til 10 nye afsnit af Jackass.